I dag blev Peter Madsen hentet til klubben på en 5-årig kontrakt. Hvems idé var det? Var det din, eller var det Anders Bjerregaards, eller var det Pers? Ja, det er ikke lige meget. Det var jo også alle sammen. Nej, ja, han står i hvert fald øverst på min ønskeliste, som en af de profiler, vi har så meget brug for. Okay, hvad er det, han kan tilbringe holdet? Han kan tilbringe noget gejst. Jeg er helt rosten. Hvad for? Og han kan en frygtelig masse på egen hånd. Jeg er helt rosten, ja. Og så han jo, kender han jo Brøndby ud af ind. Han ved, hvad det handler om her. Og så fik jeg jo konstateret, da jeg var nede og tale med ham, at han har de ambitioner, der skal til. Ej, jeg tror, vi får et bedre. Han starter efter denne sæson. Går han direkte ind i startopstillingen? Ja, det er ikke til at sige nu. Det er jo planen. En profil skulle vi jo gerne spille. Så ham og Duncan på top næste år? Det kunne det godt blive, ja. Hvis han bliver snavset, så er han et bedre. Okay. Tak skal du have, Tom. Velkommen.